Her har vi gærepik-CD'en. Den skal smadres. Og den skal smadres nu. For vi hader Nick og Jay. Gærepik. Gærepik. Ikke også? Vi hader gærepik. Med hårlak og ild. Nu er lige en sikkerhed. Så putter Morten en hårlak op i monstrummet, og så siger det bare puff. Og så springer jeg CD'en i luften. Det er simpelthen det, der sker nu. Og vi hader gærepik. Vi hader dem, det er de værste musikere i Danmark. Så de skal bare... Der står nogen dernede, vi kender. De kan godt lide gærepik. De hader gærepik. Alle hader gærepik. Der er sgu ikke nogen, der kan lide gærepik. Nej. Så, det var meget sjovt.